Hopla, det var ikke nemt det der. Godt nok fuld lille kat. Jeg tror ikke, du skal prøve ud. Så vælter sgu da den af. Hvad? Nej, bare lad os have vælte. Jeg kan dog nok bevæge halen, stakkels dyr. Så jeg vil lægge til. Jeg kan da ikke komme op med benene. Jeg kan lægge til. Ved du, hvad det kostede? Nej. 1412 kroner. Nå. 1412, mand. En dyr, der får klippet sådan en lille kat. Ej, hvor er det fuldt. Nå, efter du dykker, så det gælder mig. Jeg synes, han er mere fuld nu, end han var sidst. Ja, jeg så lang tid efter. Ja. Har der været helt væk fra vinduet. Ja, man kan da sætte op.